20, der er blevet dræbt med kniv i London. 19-årige Dylan Willis er en af mange, der har prøvet det. En sen aften, han gik tur med en pige, da han pludselig kunne se en mand komme op bagfra. I got stabbed in my arm first. I suffered 9 stab wounds. After the 9th stab wound, which was on my back, I ran off. Svinebonde Mogens Dahl fra Borgrup i Sønderjylland hilser et vildsvinehegn velkommen. Jamen, det er desværre en nødvendighed. Der mangler bestemt ikke ting at se på. Vi ser mursten, som man kunne bruge i gamle dage til at bygge med. Men de fleste af museets genstande er gemt bag glas. Der er nogen, der er faldet af. Sådan. Ja, der. Ja. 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 Og der. Og der. Man skal helst snakke stille, og man må endelig ikke røre. Derfor er det heller ikke altid det sjoveste at være barn på et museum. Nogle gange kan godt være lidt kedeligt. Ja. Bare sådan at gå rundt og kigge og ja. Røre og sådan noget. Men det skal nu være slut. Så når han slår på trommen, så går han i trance. Nationalmuseets samling af ting fra oldtiden og helt op til nutiden. Ja. Men nu skal vi finde en kedsomhedsknap. Skal gøres mere interessant for de mindste. Børn er faktisk det sværeste publikum, ikke? De skjuler ikke, når de keder sig, kan man sige.